Jens Hansen havde en bondegård, i-a-i-a-o. Og på den gård der var en ko, i-a-i-a-o. Så det var mu her og mu der, mu her, mu der, alle vegne mu. Jens Hansen havde en bondegård, i-a-i-a-o. Jens Petersens ko den har horn, og ben den kan gå med på jorden. Og så har den halen med, den siger den smæk, med den jages fluerne væk. Og ved du hvad også den kan? Den kan give mælk i en spand, og så kan den stange og brøle og glo. Se, det var en spændende ko.